Hot Cheerio. Ej, mor. Åh, nu har du også fået et sår igen hernede. Åh, nej. Så skal han vaskes. Ja. Ej. Mor, kan du ikke lige række mig hovlen? Tak. Det er helt forfærdeligt. Det er så ja, det går fint, jeg kan lige lade. Jeg skal ikke bruge det, for jeg er så dum. Det er blodet der hele tiden. Men jeg er så glemt med at være meget sød, så det er fint nok. Ja, den er med, der er det. Ja, det bliver også meget spændende. Ja, må så vi kan sidde og spise sushi en dag. Ja, jamen det må vi bare lige finde ud af, ikke? Det er godt nok, vi snakkes med. Hej hej! Kan vi få den to rutter lige op? Ja, ja. Og skal du også have en træder? Ja, lidt. Sådan.
kan se efter. Jeg kan godt se, den er sådan lidt svær at fortælle. Ja.